85 sekunder. Det er 1 minut og 25 sekunder. Giv lige jer selv en stor hånd. Det er faktisk sejt. Sammen, så er jeg på vej til Ishøj. Ballongerne er parkeret i bilen, og jeg skal nu finde det sted, jeg skal lave ballon. Sjov. Ja, velkommen til backstage. Jeg har lige fået en flotte mulighed for lige at klæde om her i bilen. Der er rigtig mange mennesker derinde, så det bliver spændende. Lad os se at få næse på, og så lad os se at komme ind og gøre folk glade. Ja, så er vi ved at være klar, og ballonerne er pustet op, som sagt, her, og bilen holder her i det dejlige solskinsvejr. Lad os komme op på pladsen og se, hvad der sker. Ja, så har jeg været afsted her i Ishøj og fået lavet en masse ballondyr. Hej. Vi skal til at videre her. Jeg ved ikke, om man kan få kamelen med i baggrunden her. Så er jeg kommet her hjem til knudlageret i Hedehusene, og her har vi vognen. Den skal nu pakkes klar til på onsdag. Vi kan lige gå ind her en gang og kigge her. Vi har Knuds gule berømte stole. Så har vi en lille line, man kan bruge til cirkus skole. Knuds skiltet på hovedet. Så går jeg lige gennem det her. Stakit. Stativ, kasket, og lyd, musik, cirkusmusik, ja, pisterne, jeg også er med, og så har jeg de kongelige loger, der står stillet op her. Jamen lad mig se at få pakket, så vi er klar. Ja, så har de flade for klong, og vi kører nu igennem Sten Lille, da, lad os se hvad der sker. Ja, så er vi på vej, og der er så et cirkus Nemo. Hej, hej. Jeg skal have en aftale med Anne. Jeg har simpelthen lige parkeret cirkusbilen her lige foran, kan I se, nogen der kender cirkus Nemos gamle cirkustelt. Er det ikke sejt? Der skal Knud lige optræde i dag herinde. Der er ved at ankomme folk til stemningen her, og vejret er perfekt. Det er dejligt. Se rundt på pladsen her, har vi det fantastiske område her. Vi kan se det flotte backstage område her. Som der altid er her. Sidst år besøgte jeg også den lille her, og prøv lige at se. Lidt. Hey,
som skis. Lad være, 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 op i snore. Siger jeg bare,